Når vi bager på vores grill, er det godt at kende temperaturen. På en gasgrill giver det let sig selv. Vi har her en række regulatorer, hvormed vi kan styre varmen, nøjagtigt ligesom inde i ovnen, inde i vores køkken. Vi har et termometer, hvor vi kan følge temperaturen hele tiden. Skulle det ske, at temperaturen kommer op på 210 grader, 220 grader, gør det ikke spor. Luftfugtigheden gør, at bagværket bliver godt alligevel. Når vi bager på vores kuglegrill, er der to modeller. Vi har her en model med termometer, og her har vi en model uden termometer. Når vi bager på vores kuglegrill, og kuglegrillen er monteret med et termometer, kan vi jo hele tiden følge temperaturen. Er temperaturen blevet for lav, kan vi skrue op for spjældet. Er temperaturen for høj, skruer vi lidt ned. Når vi bager på grill uden termometer, justerer vi temperaturen enten med bundspjældet eller topspjældet. Der findes en række termometer, vi kan bruge til at måle temperaturen med i dag. Et digitalt termometer kan vi stikke ned i topspjældet og derved måle temperaturen. Det, der er vigtigt, det er, at vi sikrer, at termometeret kan gå til 210 eller 220 grader, som er det gradeantal, vi skal bruge, når vi bager på vores grill. At bage på grill er nøjagtigt ligesom at grille en kylling. Med ganske lidt rutine kan vi bage det lækkerste bagværk.